Hej alle sammen, og tusind mange gange tak, fordi I kom forbi min kanal. Den her video er en tutorial på dette false bronze look. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal kalde det. At jeg har lagt min base, inden at jeg begynder. Så jeg linker min foundation rutine nede i beskrivelsesboksen, og selvfølgelig også min øjenbrynsrutine, så I kan se, hvordan jeg har gjort det. Og hvis I kunne tænke jer at se, hvordan jeg har lavet det her look, så klik med. Jeg går først ind med farven White Chocolate fra min Too Faced Chocolate palette og lægger den over hele øjenlåget. Den lægger jeg for at highlighte under mit brunsben og for at sætte min base og gøre, så de andre øjenskygger bedre kan blende ind. Når jeg så har gjort det, så går jeg ind med farven Salted Caramel på min Sigma E40 og lægger den i min glolinje. Med meget, meget fine bevægelser, så vi får fordelt produktet lige så langsomt. Lad være med at tage den for højt op, og sørg for at looket bliver rundet lidt af ude i dit ydre væg. Og så bygger vi bare farven godt op. Derefter går jeg ind med farven Nude Chocolate på min E25. Sørg for at putte produktet på spidsen med penslen, og den arbejder jeg også bare i min globelinje for at give noget dybde. Den skal ikke trækkes lige så langt op som Salted Caramel. Den skal egentlig bare ligge som sådan en farve lige i din crease, for at de næste farver kan blive bedre ind. Den må du godt trække en lille smule ind på dit øjenlåg, men heller ikke for meget. Og træk den også gerne ned i din øjenkrog. Derefter går vi tilbage med vores Sigma E40 og blender det hele sammen. Det gør ikke noget, der er lidt tilbage af Milk Chocolate på den. Nej, hvad hedder den? Salted Caramel. Det får det bare til at smelte bedre sammen. Og så går vi bare ind med Milk Chocolate igen og bygger farven op. Derefter gør jeg ind med en ren E35 og blender overgangen, så vi ikke har nogen hårde kanter. Og derefter gør jeg egentlig ind med White Chocolate igen og frisker den op under bundspingeren. Til the star of the show bruger jeg mit pigment fra MAC i farven Tan. Og den bruger jeg på en Sigma E70 concealerpensel, hvor jeg lige hurtigt sprøjter lidt Fix Plus. Og så dypper jeg den egentlig bare på bagsiden af låget. Da vi ikke vil have særlig meget til at starte med, vi altid kan bygge det lidt op. Og det påfører jeg bare på hele øjenlåget. Jeg presser det på for at slippe for at få fallout. Nu er det, vi allerede har lagt hele vores base. Og den her børste, den er vildt god at gøre det med, både fordi det er syntetiske hår, så man ødelægger ikke sin pensel af det, og så fordi, at den har den her runde kant, så vi rigtig kan gå ind og forme looket. Og forme en lidt cut crease. Derefter sprøjter jeg bare rent Fix Plus på, og dupper det ovenpå. For at give det et helt mere metallisk look. Derefter går jeg tilbage med min E25 og farven Milk Chocolate og dupper i det yderste, cirka tredjedel af mit øje, for at give lidt dybde. Og så kører den bare lige igen i globelinjen for at blende de to farver sammen. Meget stille hånd. Lige så små bevægelser. Og derefter går vi tilbage til farven Salted Caramel på vores Sigma E40 og blender det hele sammen. Jeg synes nemlig godt efter, at pigmentet er kommet på, at vi kunne trække farverne lidt længere op mod brynet.
Derefter går jeg ind med min MAC Smolde Eyeliner af iCall og tegliner min øverste vådkant. Så går jeg ind med min iStudio Lasting Drama Gel Eyeliner fra Maybelline på min Sigma E65. Og der liner jeg så tæt på min vippekant som muligt, så jeg presser bare børsten ind langs vippekanten. Derefter så putter jeg lige lidt mascara på. Jeg bruger min Rimmel Lash Accelerator Endless i farven Black og gør det kun på min øverste vipper. Bare et lille hurtigt lag, så vi forbereder vipperne til de kunstige vipper. Så kom der vipper på, og nu går vi bare direkte videre til den nederste vippekant. På den nederste vippekant gør jeg egentlig det samme, som jeg har gjort på min øverste, eller på min øjenlåg. Jeg starter med at gå ind med farven Salted Caramel på en E15. Det er en flat definer brush. Og den ligger jeg bare tættest på min vippekant. Presser den bare ind i vippekanten. Og når jeg når ind mod her, kan I se, at jeg ligesom udnytter, at den er helt flad. Og laver det sådan lidt egyptisk inspireret med, at jeg laver den lige ud fra den våde kant. Derefter går jeg ind med en E30. Pencil brush og tager farven Milk Chocolate og smudger bare. Derefter går jeg tilbage med min eyeliner Smolder og lægger den på den nederste vådkant. Går tilbage med min Flat Definer og tager Salted Caramel og presser det op mod, for at gøre, så den ikke smudger. Og så til sidst blender vi det bare med vores pencil brush. Til sidst så putter vi bare lidt mascara på det nederste vipper. Det sidste jeg gør ved det her look, det er at jeg går ind med min Half Red Lip Pencil fra MAC og liner min læber. Derefter går jeg ind med farven Cream de Nude. Går tilbage med Half Red. Og på den måde blander det hele sammen. Og det topper jeg af med min Patient Please Lip Gloss. Lip Glass fra MAC. Det her er så det færdige resultat af det look, jeg kom frem med. Hele looket var bygget op om mit MAC pigment i farven Tan, som egentlig gav mig inspiration til det her bronzy forårs look. Lidt smoky med lidt nude læber og lidt flagrende vipper. jeg har ikke andet at sige end husk endelig at like, subscribe og kommentere på min kanal. Del rigtig gerne mine videoer på andre sociale medier. Og så er der ikke rigtig mere andet at sige end at tusind tak fordi I så med, og vi ses i næste video.